Hej, det er OKPGaming.dk, og velkommen til en Gamers Let's Play sæson 2. Og ja, I så, jeg har gået lidt træ i starten, og det er fordi, vi skal jo have expandet her. Vi skal jo bruge en masse træ til at lave blandt andet de her bjælker. Og så skal vi også have lavet et sted til en seng, fordi det er ret irriterende, at man ikke bare lige kan sove igennem natten. Det kan godt være irriterende en gang imellem. Og så skal vi også lige finde ud af, hvad vi skal lave her i de forskellige steder. Så jeg tænker, vi skal have en mine, og den vil jeg gerne lave omkring lige her. Så vi laver lige sådan en indgang, som vi også har lavet herover, hvor vi lige prøver at finde noget stone brick. Så jeg tror lige, jeg laver det der rum, og så vil jeg lige være tilbage. Okay, en lille afbrydelse her. Men det var fordi, at imens jeg ventede på, at mit kobbelsten blev lavet om til smutsten, der prøvede jeg at gå ud og finde sådan nogen, fordi jeg gerne ville lave lidt dekorationer her omkring. Og så fandt jeg bare det her sted, hvor der bare er en helvedes masse får. Prøv lige at se. Jeg samler en masse af det op, fordi at jeg vil også gerne lave nogle tæpper og sådan noget. Så det er mega nice. Men ja, så vi ses bare, når jeg har bygget det der rum færdigt, som sagt, og sådan noget. Så vi ses lige om lidt. Jeg har faktisk lige tænkt mig at prøve at tage nogle af dem her med hjem, og ja, hvor blev resten af? Nå. Men jeg tager en hel masse form med hjem, så kan det være, at vi kan lave en farm med dem. Det kunne jo være rimelig godt. Så ja, nu prøver jeg bare at få alle forne med hjem. Jeg vil nu sige, at der kom ret meget ud af, at jeg bare lige skulle lave det der rum. Men altså, hvem vil ikke have lidt for med hjem? Fanget! Ja, nu har vi fanget en hel masse får. Altså, det var ikke helt meningen, det var det, der skulle ske. Men altså, nu har vi helt vildt meget uld. Og så har det her sten også færdig med at blive færdig. Prøv at se, som I kan se, så har jeg været ude og lave en hel del. Jeg har virkelig været på arbejde. Hvis man kan sige det sådan. Og jeg har en lille idé her. Der skal der være 2 stykker jord. Og så skal vi have nogle høje blomster. Hvor langt er de kommet? Det er fordi jeg satte noget clay til at blive sat i ovnen. Okay, vi sætter lige noget af det her af os. Fordi nu skal vi i gang med at bygge noget. Okay, vi kan først lige bygge en seng. Så vi går lige herind. Og så bygger vi lige en seng. Easy som det. Så er problemet bare, hvor sengen den skal være. Jeg ved ikke. For nu placerer vi den bare lige her. Hvorfor ikke? Og tager vi lige det der ud. Og det der. Så lægger vi det her, fordi nu vil vi gerne lige have noget clay. Ja, nu går vi lige bygning on cam, hvis man kan sige det sådan. Så vi tager faktisk lige noget mere wood. Og så crafter vi bare helt vildt mange fence. Bum. Jeg mener, det er sådan her, man gør. Nej, det er modsat. Hold da op, så får vi mange fence. Okay, vi skal også lige sætte en grænse for, hvor mange vi skal bruge. Så tænker jeg sikkert, hvad i alverden skal du bruge så mange fences til? Det kan jeg lige vise jer nu, fordi jeg nemlig tænkte mig at gøre sådan her. Sæt det sådan under her. Det tror jeg kommer til at se rimelig godt ud. Bum.
Dang, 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 dang. Dang, dang. Og så også under her. Og så nogle steder. Jeg sætter lige en, fordi jeg vil gerne lige have en graphing table her. Men ja, det ser... Det var lige sådan, jeg havde forventet, det ville se ud. Af helvede til. Ej, selvfølgelig ikke, men altså... Og så det, vi skal bruge glowstone til. Det er, at vi kan lige lave nogle af dem her. Helt vildt mange af dem. Bum, bum. Det tror jeg, det er nok. Og så laver vi lige noget glowstone. Så... Ja, jeg vil gerne lige lave lidt bygning on cam, hvis man kan sige det sådan. Sådan der. Og sådan der. Og så sætter vi lige det sidste. Der. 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 Okay, så mangler vi lige en mere. Og så sætter vi en glowstone der. Og så irriterer det der. Noget findes. Og noget findes. Og så er ideen, vi gør... Wow, what? Nå. At vi gør sådan her. Dum. Der er sikkert nogen, der allerede havde gættet det. Men... Det kan også være, der er nogen, der ikke havde. Altså, who knows? Hele vejen rundt. Okay, jeg kan godt se, at vi skal bruge noget mere. Det kan være, der er nogle af jer, der ikke lige er til bygning on cam, og ikke synes, det er så sjovt, men... Altså, så kan I jo spole lidt frem i videoen, hvis I gider. For jeg vil bare gerne lige vise jer det her. Det skal man sige design på en måde. Og så lige prikken over i'et, det er... Så sætter jeg sådan nogle... Det lyder... Det ser jeg nok lidt underligt ud først, men... Det ender skam med at blive meget fedt. Så gør vi lige sådan her. Bum! Bum på den alle sammen. Sådan. Så kører vi på det punkt. Så mangler vi ligesom bare to store blomster. Vi kan lige se, hvad vi kan finde. Og I må selvfølgelig gerne give idéer nede i kommentarerne til, hvad vi ellers kan lave i de her videoer. Og sådan noget. Fordi lige nu, der er jeg ikke tænkt mig at kolde. Der er det bare lige lidt byggeri og sådan noget. Men ja, I kan jo selvfølgelig skrive jeres idéer til, hvad I synes, der skal bygges detaljer, jeg kan bruge på det her hus. Altså, jeg vil gerne have nogle af de der røde nogen. Det kan være, at jeg lige får fikset sådan nogle til næste cut. Men I kan nok se, at jeg har to blomster, hvis I kigger meget godt efter i min inventory. Men, altså, jeg har nok ikke set dem. Men vi skal lige have to blomster her. Fordi det er da meget nice, altså. Det er da meget nice. Så jeg tror lige, at jeg prøver at få fikset nogle ting, og så bygge noget af det, jeg sagde, jeg ville bygge. Så jeg vil lige være tilbage om et par sekunder for jer, men lang tid for mig. Velkommen tilbage. Det er alt, jeg kan sige. Fordi, wow. Jeg har godt nok lavet en del on cam. Og det har taget mig rimelig lang tid, skal så lige siges. Jeg blev næsten nødt til at lave en tur. Og hvis der er nogen af jer, der godt kan lide at dekorere sådan noget, så kender I sikkert godt det der med, at ens inventory bliver næsten ens værste fjende. Det progress, jeg har lavet, det er, jeg har lavet taget, sådan første lag af taget. Done. Og nu kommer det. Jeg har skulle replace alt det her med sandstone. Og det tager helt vildt lang tid, fordi jeg har ikke nogen ørken. Så har jeg puttet de her ind. Og så tænker jeg, at du havde jo ikke redstone fra starten. Nej. Jeg har været en travl mand. Jeg har også været ude og hakke træ, fordi jeg skulle bruge mere til de der her ladders og sådan noget. Og ja, hold da op. Det var godt, der var godt nok lige meget, der skete der. Det må jeg lige ærligt indrømme. Det kan være, at vi skal have sættet den der super koger ind. En her et sted. Jeg tænker måske... Nej, jeg ved ikke lige, hvor det kunne passe godt ind.
Vi kan jo lige gøre det som det sidste i episoden, lige at prøve at flytte den her. Det tager ikke så lang tid. Det er bare lige rups. Bum. Bum. Men ja, altså jeg har lavet helt vildt meget progress i den her episode. Jeg har bygget rigtig, rigtig, rigtig meget, og jeg har været forskellige steder hen for at skulle finde de forskellige ting. Det var også en af de ting, der tog rigtig lang tid. Så ja, jeg håber, I kan lide den her episode, og måske en dag I fik lidt inspiration til, hvad I selv kunne bygge i jeres egne verdener. Det kunne jo godt være, fordi det er jo en god ting, hvis I gør det. Okay, vi skal i hvert fald lige fjerne dem her. Og så skal vi sætte sådan nogle slags half slabs, eller sådan bare et eller andet. I kan godt se, mit inventory, det er helt vildt messy. Nu tror jeg lige, vi gør sådan her. Bare smed alt det ud, jeg ikke lige tror, jeg skal bruge lige forløbig. Okay, så sætter vi lige. Nej, det var faktisk dumt. Nej, var det det? Ja, det var det. Jeg har en meget bedre idé end de her half slabs. Ja, jeg laver lige det sidste her on-cam. Det kunne jeg jo godt have lavet off-cam, men... Så sætter vi dem her. Og så gør vi lige sådan her. Bum. Og jeg vil ikke lige have, at man skulle se det grimme igen her. Nej. Sådan. Det her, den her base, den er faktisk begyndt at se rigtig nice ud. Bum bum. Bum bum. Bum bum. Sådan, så er den rykket herind. Men ja. Yeah. Så. Jeg kan lige sige, ja, man kan godt røre den. Der er ikke mere, vi kan nå i den her episode. Jeg har rigtig været på arbejde. Vi har fået nogle får, og vi har bygget rigtig meget på huset. Og så kan vi lige se fåren hernede. Jeppe og Depper. Der er også gået en kylling derned. Hvorfor ikke, altså? Så har vi også en slags kyllingefarm. Ja. Men, så det er okpgaming.dk, og vi ses på den anden side. Hej hej.